Hvad så YouTube? Velkommen til den video. I dag sidder vi og spiller lidt Agar.io. Så skal vi lige vælge et navn. Jeg skal foretrække Bob. Går vi bare lige lidt i gang. I må ikke dræbe mig. Dårlig start. Det sidste lige. Og kom så. Fuck, det lækker lidt. Jeg ja. Nu skal vi bare have lige de her prikker, og så bliver vi større og større. Jeg må ikke dræbe mig. Ikke dræbe mig! Sådan det, sådan det. Så må de ikke bare dræbe mig. Jeg bøger sgu med point. Kan vi æde ham her? Kom nu, du skal dø. Nå, okay. Bob er rigtig god til det der. Agar.io. Han burde være verdensmester. Nu skal vi have ham der Pop. Jeg fik ham. Skål lige et par point. Nej, for helvede. Det gik sgu ellers godt for Bob. Men så gik det ikke så godt til sidst. Men lad os bare lige gå i gang med tredje runde. Kom nu. Kom nu, kom nu. Nu skal jeg bare lige point til at dræbe ham der. Du må ikke dræbe mig. Ikke dræbe mig. Ikke dræbe mig. Lort. Så prøv lige en gang til. Okay. Jeg tænker, at den her video skal hedde fuck igen, mand. Væk, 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 væk. Skide irriterende. Nå. Så skal vi... Kom nu. Nu skal vi vinde. Vi skal mest lægge på top 1. Og så... Nu skal jeg dø. Ham der bliver lige at. Kom nu. Kom nu. Så gå. Okay. Kom nu. Nu skal jeg bare vinde. Krøldigt. Hvem fanden er det der? De kunne ikke fange skills. Bob har masser af skills. Bob har så mange skills, men jeg kan flere. Mange skills. Han ruller el. Så. Ja. Nu skal jeg bare rulle den. Nu skal vi have ham der Facebook. Jeg fik ham. Skide godt, Bob. Du er sgu en meget god spiller. Fuck. Okay, nu skal jeg have ham heroppe. Nu skal de dø. For helvede, så bananen. Så lige lad mig sådan her. Nej, men sidste gang. Og hvis jeg dør der, jeg stopper det hele. Kom så, Bob. Bob. Nu skal du vinde, Bob. Kom så. For ham. Fuck ham der. Ham skal have. Flæk ham. Man. Seriøst, man. Nu bliver jeg fandme stor.
Flækken. Flækken. Åh.